Kildekritikken arbejder vi jo med for nogen tid siden, da vi startede med historieundervisningen. Og der er jo det her begreb, som hedder Holocaust, og det er her, vi i dag skal prøve at lave nogle øvelser. Så skal jeg lige herover på den rigtige. Men inden vi når så langt og finder ud af, hvad Holocaust i virkeligheden handler om, og hvad også Holocaust-benægtelse det handler om, så synes jeg, at det kunne være spændende at vide, hvor I er hen i forhold til at have et begrebsapparat omkring fænomenet Holocaust. Så derfor vil jeg bede jer nu om at gå på Twitter, og der har jeg så sent som i aftes skrevet noget. Det gør jeg i hvert fald gerne igen her. Og mit spørgsmål til jer, som I også kan se, der kommer op her på vores hashtag, som hedder 2UMAHI, det er, hvad betyder Holocaust? Og lad os så prøve at se, om I ikke allerede på nuværende har sådan lidt en fornemmelse af, hvad det her går ud på. Hashtagget, det er jeres, det er den, der hedder hashtag 2UMAHI. Det er den, der står her. Ja. Vi kan hermed bekræfte over for Sebastian. Jo, det var det. Det var jødeforfølgelse. Godt, siger Sebastian. Holocaust er betegnelsen for den nationalsocialistiske jødeforfølgelse. Jonas, ja, korrekt. Men I skriver, og I har alle sammen efterhånden givet et bud på det. Det vil jo sådan set sige, hvis jeg nu laver sådan en demokratisk beslutning eller håndsoprækning herinde, så lader det til, at alle herinde vil synes, at det der med jødeforfølgelse, det er altså et begreb, der findes, det er etableret, og et eller andet sted også har fundet sted. Faktum er det altså, at der rundt omkring blandt historikere og forskere, vi har her en kemiker, som i virkeligheden stiller spørgsmålstegn ved, om det overhovedet er rigtigt, at det her det har fundet sted. Og det er selvfølgelig noget, der er i særdeleshed interessant at have med at gøre, når vi underviser og har med historieundervisning at gøre. Fordi, hvordan skal vi overhovedet tro på det her? Hvad er det for noget med vores kilder, og hvordan kan vi være kildekritiske omkring de her forskellige ting? Det er sådan, at der blandt andet i Danmark er ret stor fokus på det her benægter-cirkus her. Og derfor er der oprettet nogle hjemmesider, som vi nu skal prøve at se lidt nærmere på. Hjemmesiden ser sådan her ud, holocaust-uddannelse.dk, og så herover under Test din viden, så kommer den her mulighed med 6 forskellige quiz op. Der tager I den øverste af dem, bruger lige 2 minutter på den. I går ind på den hjemmeside, der hedder www.holocaust.dk, ikke noget med bindestreg, ikke noget med uddannelse, men den hedder bare holocaust.dk. Og der får I lige 5 minutter til at orientere jer på den side her, som er voldsomt informationsmættet. Men når I har orienteret jer på hjemmesiden, så skal I på baggrund af det, I har læst, opstille et spørgsmål, som I kunne synes var rigtig interessant at få belyst. Og det spørgsmål, det skriver I selvfølgelig ind på vores hashtag her, 2UMA eller OMAHI. Udfordringen, man kan sige, at udfordringen med den her form for undervisning, hvor man i et eller andet omfang slipper eleverne løs ud af klasserummet, det kræver faktisk en ret høj grad af styring, altså en ret høj lærerstyring af eleverne i undervisningssituationen. Jonas, hvordan synes du, at det fungerer, når vi som her i dag har arbejdet med informationssøgning ud af rummet, kombineret med Twitter som den øvelse, vi lavede her i dag? Jeg synes, det fungerer godt, at vi selv får lov til at lave vores informationssøgning, og at vi så bagefter kan dele på Twitter med de andre fra klassen, hvad vi har fundet ud af, så får et større overblik over det. Ja. Så det er nogle af fordelene, du ser i forbindelse med anvendelsen af de her digitale medier. Kan du se nogle umiddelbare ulemper ved at gøre, dels som vi har gjort her i dag, men som I også har oplevet andre gange, undervisere, der har eksperimenteret? Det tager måske lidt længere tid, når vi selv skal lave informationssøgning. Ja. Og det kan også være sådan, at elever, de sådan tendens til at gå ind på noget andet, de ikke skal. Ja. Og så bare vælger og så skrive et spørgsmål, eller skrive noget, de så
kan se andre på Twitter har skrevet, så det er så ud til de med. Så der går sådan en automatpilot i det måske nogle gange? Ja, de så går ind på noget andet, de skal. Okay.